Hejsa. Det er onsdag aften, eller natten til torsdag. 5. 6. december stykker, tror jeg. Måske det blev lidt mere. Jeg har lige været på min første italienske date. Og det var bare mega sjovt. Mega fucking sjovt. En fyr, jeg mødte på Tinder i går, som jeg egentlig skulle have haft et videokald med her til eftermiddag. Jeg skrev, nej, men jeg er på vej til Assini nu. Så, what the hell? Så endte med at være på date med ham. Det var hyggeligt. Vi var ude at spise noget god mad, og ude at gå lidt og sådan noget der. Det var rigtig fint. Og så bare lige den første sådan kulturelle sjove ting, det er, dengang jeg flyttede her til Sicilien for 1,5 år siden, ikke, der kunne jeg ikke forstå det der med, hvis der var nogen, der skulle holde døren for mig. Eller sådan. Det var okay, hvis det lige var i nærheden, men det der med, at man steg ud af bilen for at gå rundt for at åbne døren for en, det var sådan, fanden foregår der. Og ja, det forstår jeg så godt nu her. Hæftigt godt, mand. Hvordan var det, da jeg nogensinde ikke synes, at det var det fedeste i hele verden? Måske ikke det fedeste, men det er i hvert fald godt. Kæft, det er godt. Det holder hele vejen. Så hvis der er nogen mænd, der ser det her, hvor sød at stå ud af bilen og åbne døren for jeres kvinde, og kigge på hende, støtte hende ind, hun sidder rigtig godt. Og så lige så forsigtigt og sødt lukke døren. Det kan man tilgive, tror jeg, for alt muligt andet crap, hvis man kan køre den der rent dum. Den er fucking god. Fuck, det er godt. Nå, så S'er ud over det hele der. Til ham der. Og så lavede han mega sød ting også, egentlig. Jeg synes, det var meget... Er der måske lige en større sammenhæng, så var det ikke så cool. Men whatever, det kunne jeg jo ikke vide med den ting endnu. At han viste mig noget italiensk musik. Og så stod ud af bilen. Og så dansede vi ude på vejen, hvor han holdt sådan, telefonen oppe. Sådan at vi kunne høre musikken, samtidig med at vi dansede rundt. Det var altså også ret charmerende, det vil jeg skulle sige. Og så lige et trick, hvor jeg bare skægt, for jeg synes, jeg er sådan rimelig observerende på alle mulige ting, men der var alligevel... Jeg havde måske troet, der var automatgear i den der bil, så derfor havde jeg bare tænkt, det er da fint, jeg kan da godt holde mig i hånden, mens vi kører bil. Men da vi kører hjem, så går det op for mig, der var ingen skid automatgear i den bil der. Han brugte sin højre hånd på at holde mig i hånden, og så brugte han sin venstre hånd til at skifte gear med. Det har jeg så ikke lige set før, den feature. Altså, jeg har været ude og køre bil med mænd, der så har haft automatgear. Så er det ikke så svært at lave den øvelse der. Fuck, det holder også godt. Så jeg vil bare lige dele, at det her, det er sgu nogle gode ting. Og der er sikkert nogle kvinder, der bare sådan tænker, ja, selvfølgelig, det kan da ikke være anderledes. Hvem vil gå med til mindre end det? Og du bare tænker, hvor er det fedt, mand, hvis jeg har haft den i hele livet. Og hvis der er nogen af jer, der tænker, det er simpelthen for fjollet, det er for dumt, det kan være lige meget. Bare sige, der har jeg været. Nu er jeg et sted, hvor jeg sådan tænker, det er overhovedet ikke skide lige meget, det er mega fedt. Mere sådan noget, mere. Jeg elsker det. Jeg værdsætter det. Tusind tak, univers. Bare send mere den vej. Fuck, det er godt, altså. Og grund til at dele det er fordi, at nu kan det pludselig godt lyde lidt som om, at det er sådan en blærhistorie. Det er faktisk overhovedet ikke. Det er en historie, det er blær om, at jeg er vokset, om at jeg er healet, om at jeg kan tage imod på en helt anden måde, end jeg kunne før. Det der kunne jeg jo slet ikke, det ville jeg slet ikke kunne. Jeg vil nok heller ikke have tiltrukket det, men jeg vil heller ikke have kunne tage imod det, hvis jeg så skulle ved en eller anden fejltagelse, så jeg havde trukket det ind i mit energifelt. Fuck, det er godt. Det kan jeg bare sige. Det var godt. Og det er godt i sig selv, og så er det også bare super lækkert lige at have sådan en lille op, så ved siden af, der er sådan lidt, det plejer du ikke at kunne. Det der plejer du slet ikke at kunne være i på en god måde. Og en anden helte ting af mig. Bare tage det som selvfølge, så selvfølgelig betaler man for, at vi er ude at spise og drikke, og drikker ikke alkohol, men
Ja, fucking fedt, mand. Bare kunne slappe af, og ikke altså, shit. Det gør, inden jeg blev gift som en eksmand, da vi stadigvæk bare var kærester, så jeg husker, at jeg var sgu sådan rimelig hurtigt på, at vi skulle have fælles økonomi, fordi jeg synes, det var simpelthen for akavet, altså, hvis han skulle betale, når vi var ude at spise. Er det ikke vildt? Alle ville bare synes, at det var bare så meget vigtigt at have fælles økonomi, for jeg tror, der var alt for meget skyld og skam i at være i situationer, hvor det var utydeligt, hvem det var, der skulle betale, eller sådan noget der. Det kunne jeg slet ikke være i. Det kunne jeg slet ikke være i. Jeg ville få ildebrand i min hud, og i alle steder over det. Det synes jeg var så forfærdeligt. Og jeg bare tænker, det var det jo lidt pudsigt, altså. Jeg sådan tænker på alle mulige fjollede effekter, det førte videre med sig. Jeg er bare så glad over at kunne mærke de ting, der er helet. Og så det. Det her, det er rent blær. Det er rent mig, der tør at vise verden, hvor meget jeg er vokset, og hvor meget jeg er helet. For der var en gang, hvor jeg kunne sagtens være sammen med en mand, der var ikke en, der var i et romantisk forhold, det kunne jeg ikke, men en, der måske stadigvæk var gift, eller stadigvæk boede sammen med sin gamle kæreste. Sådan en, der ikke har ryddet ordentligt op i sit sidste forhold. Og det kunne jeg da sagtens acceptere. Nej, men det var så ikke noget vejen af. Og så hørte jeg på et eller andet tidspunkt nogen, der sagde, men det var da enormt uhelet, at man kunne det. Altså hvis man havde et sundt forhold til sig selv og kærlighed og respekt for sig selv, så ville det da slet ikke være en mulighed. Altså ikke engang sådan noget med, at man moralsk fordømte det, men det ville bare være sådan, nej, det er da sgu da heller ikke en eller anden skummel mennesker, der render rundt og sælger narko, et eller andet skummelt sted. Sikkert skidesøde mennesker, men det er ikke lige noget energi, jeg sådan er trukket ind af. Men det kunne jeg da ikke se. Det var da bare spændende. Men han er bare sådan en særlig, og der er sådan en grund til det, at han er sådan, og men jeg skal da også bare lige redde ham en lille smule og sådan noget. Uden at vide, hvor fucking syg man er i potten, når man tror, man skal rundt og redde nogen. Altså, det er sødt at være hjælpsomt, det er helt sikkert, men den der bog, der kan sidde inde i hovedet og tænke, jeg ved lidt bedre, jeg skal bare lige elske the shit out of them. Så har jeg lige hele dem, og så er jeg et godt menneske. Og bare, der har jeg været, når min nuværende mindset kigger tilbage på mit tidligere mindset, så er det godt, man skal være med at dømme, også en selv. Men det vil jeg bare bruge det ord, der hedder discernment. Sund skelneevne, tror jeg, den bedste oversættelse, jeg kom frem til, må være. Hvis der er nogen, der har en bedre oversættelse, kom glad. Fordi discernment, den har jeg alligevel sådan lige bøvset lidt over, eller lige prøvet selv at forstå, hvad fanden er det, discernment er. Jeg tror altså, sund skelneevne er indtil videre i hvert fald den bedste oversættelse, jeg lige kan gå med. At bruge en sund skelneevne til at se på den måde, jeg tænkte på tingene tidligere, og hvordan jeg ser på tingene nu. Og der tænker jeg det der med at tro, at man skal redde nogen andre. En af mine livsfilosofier. Det er sådan en blanding af noget buddhistisk og noget kristen. I hvert fald lige når jeg skal sætte ord på det. Jeg tænker, det hele det er Gud og lys og energi. Anyways. Men i yogakulturen, der har man det udtryk, der hedder namaste. Der har forskellige oversættelser, men den, jeg synes, der ligesom giver bedst mening for mig, i virkeligheden er mit tredje øje, min pinal kirtel, den lyser. Og det lys, der er for den, ser lyset over i den, jeg kigger på, pinalkirtel. Så vores lys ser hinanden. Og så kan man sætte alle mulige detaljer på det. Jeg kan godt lide den der med, at
Jeg elsker at se lyset i mig selv så stærkt, at det er helt automatisk, at jeg ser lyset i dig. Fordi jeg tror, at alle mennesker bare i virkeligheden er spejl. Både hvis man skulle se det ud fra, at det hele måske bare er et hologram i virkeligheden, men om ikke andet, så bare fordi vi som mennesker er så selvoptaget, fordi det er jo ligesom det, der er vores opdagelse, det er at lære en selv at kende, know thyself. Så derfor på den måde er det jo godt nok at være selvoptaget, at man faktisk reflekterer over, hvad der sker i ens liv, så man kan lære noget af det, og det er jo derfor, at det er fedt at have nogle andre mennesker at lege med, fordi de spejler tilbage i de ting, man ikke kan se i en selv. Og hvis man så kan se lyset rigtig stærkt, rigtig lækkert inde i en selv, så kan man jo kun gå og se lyset i andre. Den feed, jeg så tror, der sker oveni, det er i virkeligheden, at det er den master healings egenskab, Jesus han brugte. Det var, at han var ikke, sådan som jeg har fået det fortalt, og jeg har ikke siddet og haft næsen i særlig meget nogle bibler. Jeg tror, jeg blev tvunget, skulle jeg lige til at sige. Det går en gammel historie. Men jeg tror måske ikke, at jeg selv ville have slået op i Bibelen, hvis jeg ikke havde haft religion i gymnasiet. Det havde jeg så, og så synes jeg alligevel, der var et par dage, jeg skulle læse lektier, så derfor så kan jeg huske, at jeg har haft læst noget i Bibelen. Ellers så tror jeg simpelthen ikke, at jeg har været. Så tror jeg faktisk aldrig rigtigt, at jeg har læst i Bibelen. Jeg havde en Bibel på et tidspunkt, men fik vist aldrig rigtig læst i den. Anyways, nogle af dem, der har været så kærlige ved sig selv og sat sig ned og læst i Bibelen, for jeg tror faktisk, det er tror faktisk, det er en rigtig fed ting. Det tror jeg. Det kunne faktisk godt være, at jeg lige skulle til at dyrke det lidt. Og det er ikke for at være heldig, men jeg tror bare, at der er akkumuleret noget god energi i Bibelen. Jeg tror ikke på alting, der står i Bibelen, men jeg tror, der er noget akkumuleret, noget magisk energi i Bibelen, og når man sidder og læser den, så tror jeg måske bare, det man sidder og læser i den, fordi der er så mange, der har sådan så meget respektfuld energi ind i, og vil lære af Bibelen, at der kollektivt kan blive kastet noget positiv energi tilbage der. Nevertheless, så har jeg hørt, og det synes jeg lyder super fedt. Den måde, at Jesus han healede på, det var ikke, at han stod og sagde, speddanskhed, du skal gå væk, lammelse, du skal gå væk. Det var, at han så det menneske, han stod overfor helt. Han nammer stadig. Han var så stærk i sit eget lys, at han kun kunne se lyset i det menneske, han stod overfor. Og fordi han havde så meget strøm i sit energifelt, og sit mindset, og det han manifesterer med, og det var så rent, så hvad han ligesom broadcastet ud, der skulle ske. Det havde bare en stærkere evne, end en, der ikke havde helt styr på sit energifelt. Og der tror jeg måske bare, Jesus, han var rimelig stærk i det. Og jeg ved så ikke lige, hvordan folk har været omkring ham dengang, men jeg tænker, hvis man har haft en eller anden tydelig fysisk abnormalitet, eller andet, man har haft lyst til at lave om på, så er der sikkert noget, man ikke lige har haft kontrolleret sit energifelt, og så fordi Jesus stod stærkt i sit, og han så den anden, det menneske, han stod overfor, i rent lys. Jeg tror ikke engang, han havde fornemmelsen af, at han sendte lys. Han så lyset. Han så ikke det, vi andre tænker som fejl og handicaps og sygdomme og sådan noget. Han så lyset. Han så det andet menneske så uendeligt stærkt i sit lys. At det lys overtrumfede virkeligheden, så han fik lov til at printe sin vision i virkeligheden, som var, at den anden menneske var lys og var ren lys. Så derfor så tænker jeg, at Jesus han healede via Namaste. Det var hans måde at heale på. Kæft, jeg kom lige ud af tantrum. Det er bare noget, jeg synes, der er mega sejt. Så jeg kan godt lide at tænke på det på den måde. Så en af mine filosofier er at være et omvandrende namaste. Altså at leve og være stærk i mit lys, og hele tiden ære at være stærk i mit lys. Og hele tiden også huske at se, fordi det er jo tror jeg også en træningssag, at se lyset i andre. Jesus Christ, jeg kom lige ud af den her historie, fordi den var så fed, og så blev jeg helt optaget af den. Jeg skal vide, hvor det var, jeg kom fra. Ja.
eller andet med den her date. Og se lyset. Nå jo, så derfor det der med at skulle rende rundt og redde andre, er ikke så godt. Ikke så godt, fordi det er jo faktisk overhovedet ikke en namaste, fordi hvis man synes, man skal redde nogle andre, så dels har man sat sig over dem og tror, at man ved bedre, og spørgsmålet er, om man nogensinde kan tillade sig at vide bedre end andre. Jeg ved godt, at ens ego kan sidde og rappe nogle historier af, og det kan da også godt være, at man nogle gange ved bedre. Men jeg tror ikke, man skal bruge sig krudt på at vide bedre. Hvis folk spørger en, om man har noget mere erfaring, så selvfølgelig dele det. Men det er i hvert fald ikke at namaste og sidde og være, nå, du er også lidt ynkelig, der er også noget, der ikke er helt godt i dig, så jeg skal lige redde dig. Jeg skal lige store mig, jeg skal lige redde dig. Hvor jeg tænker, bare den der, man har behov for at redde nogle andre, det i min bog fortæller, hvor traumatiseret man er, at det er totalt traumerespons at tro, at man skal redde nogen. Det er så unhealed at have den der, at jeg skal lige redde dig. Jesus. Den er så ringe. Men det kan man ikke mærke, når man ikke har prøvet ikke at have den. Så føles den jo som meningsfuld, fordi den er man jo blevet hjernevasket til at tro på et eller andet tidspunkt, eller på en eller anden måde har man fået den ind i sit netværk, og så har verden spejlet tilbage som en positiv og hensigtsmæssig adfærd. Det tror jeg ikke, der. Det tror jeg virkelig ikke. At have en passion for at hjælpe andre mennesker og have nogle særlige evner, det tror jeg er en rigtig god ting. Så absolut, at vi skal hjælpe hinanden med den der med at have den der tossegode, jeg skal lige redde dig, det er sgu ikke godt. Både fordi det faktisk overhovedet ikke er at ære det andet menneske, det er en ting, men det er også lysten fra ens egen side til at vil fikse et andet menneske. Det er altså ikke, det er ikke sundhedstegn, det er det sgu bare ikke i min bog. Ja. Nå, men ham her, jeg var på date med, der var noget ved ham, hvor jeg bare tænkte, virkelig sød og dejlig og lækker fysisk, men var også hele tiden ved at falde altså fysisk over i mig, sådan hele tiden skulle række ud og kramme og nusse og bare nærmest ville kysse mig fra starten, og sådan bare sådan, kom lige over, mand, vi kendte ikke hinanden for 24 timer siden, og vi havde siddet og skrevet lidt sammen på Tinder. Det kvalificerer ikke til på nogen måde at få lov til at kysse mig og redde med mig. No freaking fucking way. Og så det tænkte jeg, det var rigtig usundt. Og så spurgte jeg ham, med hans ægteskab, hvornår han var blevet skilt og sådan noget. Han har faktisk ikke blevet skilt. Men de havde ikke været sådan sammen de sidste mange år af deres ægteskab, og det sidste år havde de så heller ikke boet sammen. Der var hans kone så flyttet til en anden by. Men de var så ikke blevet skilt. Jeg tror aldrig rigtig fik helt forklaring. Jeg tror, det var noget med noget økonomi og et eller andet, at det var nok bare hensigtsmæssigt, der var ved at blive boende sammen. Hvor jeg bare tænker, what the fuck? Og det var så fedt. Det kan godt være, at det ikke var særlig sødt. Nej, det vil jeg faktisk skide på, om det var sødt eller ej. Fordi han sad jo og kørte den der holdning af, at det var da okay. Så jeg var sådan, hvad? Det kan da godt være, det er okay for dig. Altså, jeg tror, hvis jeg skulle lige komme til at være lidt bedre vidende, og sådan ud for, hvordan jeg ser tingene hænger sammen, så law of attraction, hvis man siger til universet, at jeg er gift, så inviterer man jo ikke en fed, lækker, ny kone ind i ens liv. Fordi man har jo skilt på, der hedder, at man er gift. Så rent energi, så tænker jeg, det kan man jo ikke trække ind. Og man er jo, hvor man er. Så han kommer jo bare til at tiltrække den slags partner. Men kæft, hvor det er lækkert at få spejlet inde i mig, at der var ingen dråber i mig, der på nogen måde havde lyst til at være sammen med en gift mand. Og på ingen måde, jeg var sådan, det er så ludfattigt i min mind, altså, det ville være ren fattigdom for mig, at skulle kysse på en mand, der er gift. Og en mand, der siger, at det er da lige meget, om jeg er gift. Det betyder ikke noget, fordi jeg har jo ikke nogen følelsesmæssige ting med hende. Jeg tænker, det betyder alt. Som for en doven. Altså, og jeg sagde også til ham, at det var så dovent et mindset, så det kunne jeg slet ikke. Altså, fordi hvad er grunden til, at man skulle være bevidst med at være gift? Hvis man ikke er gift, så skal man sgu da ikke være gift.
der får ryddet op. Altså, hvis man ikke, altså, det er ligesom at glemme at gå ud med sit skrald, det kommer sgu da til at lugte. Og bare sådan, nej. Og ikke engang noget med sådan, nu skal jeg lige prøve at lave dig om, eller et eller andet, fordi det kunne være rart for mig, hvis du gad lige at blive skilt og sådan noget, så kunne du ligesom gøre det for mig, så ville jeg føle, at jeg var helt speciel. Og jeg sådan tænkte, jeg er ikke engang sikker på, om han, så hvis han blev skilt, om han havde nogen interesse for mig. Det ved jeg ikke. Der var nogle gode ting, og der var også nogle ting, hvor jeg sådan tænkte, kæft mand, altså. Det sagde jeg også til ham. Tak, fordi du viser mig. Ej, men det var så godt. Det var så fucking godt. Og bare kunne se på, og altså at høre ham sidde og rode rundt i sit eget ævl og traumer og historier og løgnhistorier, han sad og fortalte til sig selv, som han troede på og sådan noget. Og bare tænke, ja, det foregår bare over i dig. Jeg kan fortælle, hvad der er sandt inde i mig. Men tror jeg er ligeglad med alt det lort, du siger. Du er gift. At der så lige var nogle andre detaljer med, at jeg sådan tænkte, jeg sad og kiggede på hans hænder på et tidspunkt. Det ved jeg ikke sådan rent fysisk, men jeg tror, at hvis man ikke har haft visesring på et år, så tror jeg ikke, man stadigvæk kan se det på huden. Så tænker jeg, at den visesring, den har altså siddet i en eller anden nyere tid på hans fingre der. Jeg tænker, det er også noget bullshit. Og så var han ikke på WhatsApp. Okay, det kan da godt være, at han ikke på WhatsApp. Det kan da faktisk godt være, at det sådan er helt reelt. Men han, jeg lavede et friend request på ham, men han accepterede det ikke inde på Facebook. Tænker jeg, der er også et eller andet råden, det man ikke tør at bevise der, ikke? Sammen med mig. Og var sådan, altså blev ved, at jeg skulle have det italienske nummer, fordi det kostede noget for ham, hvis han skulle ringe til mig på et dansk nummer. Og han havde ikke WhatsApp, og han kunne så jo bare ikke finde noget at friend mig der på Messenger. Fucking guddommeligt. Alt det der, det kunne bare sådan se spille sig ud. Nu kan jeg godt mærke, når jeg siger det, så kan jeg faktisk godt noget af, at du bliver sådan lidt fornærmet. Helt ærligt, hvorfor friender han mig ikke? Ej, helt ærligt. Var jeg så dum, jeg var ude med en, der faktisk måske ikke kan vide om den kone, hvor fanden hun er henne i systemet, fordi det der med den ring der, det er sgu også lidt skummelt, ikke? Men bare det der med også, at han havde lyst til at kysse mig lige fra starten, altså, fy for en fucking ledmand, det kræftede med dårlig stil. Det kan godt være, at jeg er røvattraktiv, det kan godt være, at jeg er alt muligt. Men gud, hvor er det taberagtigt. Altså, og så stilløst at prøve at kysse en kvinde, man lige har mødt. Altså, nej, det går slet ikke. Det er så dårlig stil. Det var bare så lækkert. Det var bare så lækkert at se de der ting uden. Og nu kan jeg godt mærke, at nogle af tingene bliver lidt tøsfornærmet over på bagkant. Det er faktisk lidt fjollet, for det var jeg overhovedet ikke tøsfornærmet over i situationen. Det var bare så lidt helt tydeligt. Nej, det der, det kan jeg slet ikke bande mig i. Det er simpelthen så ringe. Men det var meget sjovt, fordi det var sådan en meget god energi, og det var meget fedt, at vi var inde på sådan en bar. At de var virkelig så søde og charmerende, at de kom og gav os alt muligt sådan ekstra, det var egentlig bare nogle drinks, vi fik med sådan alt muligt små, hvad hedder sådan nogle, ikke små kanapéer, fordi kanapéer er små, men sådan nogle store kanapéer, kunne man så kalde dem. Det hedder sikkert et eller andet, antibaster og sådan noget, ja. Og fik noget mega lækker mad. Ja. Det var skide godt. Nå ja. Og nu kan jeg sgu ikke huske. Nej, det tror jeg ikke, jeg fik fortalt. Nå, men det var bare fordi, det var min første italienske date. Og så var det simpelthen så morsomt, fordi at hans mor havde ringet på et tidspunkt. Han er et eller andet noget med credit card, og det var hans credit card, og betalte for noget transportbus, et eller andet, og lige pludselig havde han brug for en kode eller andet. Nå, så der klokken
10:30, så ringede han til sin mor, mens vi var ude at spise. Jeg fik bare det vildeste grinflip, fordi jeg tænker, sådan, i hvert fald som dansk kvinde, det ved jeg ikke, om det er generelt for dem. I mit energifelt har der været en historie om, at italienske mænd og deres mødre og sådan noget, det fandt mig lidt over bakke for en dansk kvinde at være sammen med. Og så tænker jeg bare, hvor morsomt er det, at det er første gang, jeg er på date med en italiensk fyr, og så skal han lige ringe til sin mor. Altså, han er 53 eller sådan noget. Det kan godt være, at der var en praktisk grund og sådan noget, men min verden så bare hyldende fucking morsomt, så jeg fik bare... det kunne da også godt være, at jeg skulle leve lidt mere diplomatisk der, men jeg fik bare det vildeste grinflip. Jeg synes bare, det var så sjovt. Og så samtidig så sad jeg også på et tidspunkt og sådan tænkte, at det her, det var totalt sådan Eat, Pray and Love med Julia Roberts. Den der bare sidder og spiser lækker italiensk mad, fordi det lød jeg bare ham bestille. Det var bare sådan, jeg spiser ikke kød. Ellers så du bestiller bare for det, ellers så bestiller jeg jo nok bare noget, jeg har bestilt før. Jeg tænkte, det kunne da klæde mig også med noget nyt. Så det gør jeg. Det var mega hyggeligt. Det var virkelig fedt. Det var virkelig sjovt. Det var noget dejligt mad, og det var hyggeligt. Og så så fjollet, fordi jeg drikker ikke normalt, og det gør jeg ikke, fordi at jeg synes, jeg får et downer mindset dagen efter. Jeg synes, der skal jeg sgu sådan lige trække mig selv op med rødderne, og så synes jeg har et ret fedt mindset, men det er når jeg har drukket, så dagen efter, så det er ikke sådan noget, jeg har, men der er alligevel sådan et eller andet, hvor jeg sådan lige skal huske at holde mig selv i nakken på, ikke at falde ind i sådan nogle tanker om der var nok et andet menneske, der havde en dårlig hensigt, når den gjorde sådan der over for mig. Sådan den der separationstanke. Altså, ikke at se verden for et positivt linde, så man tænkte, det var nok noget uhensigtsmæssigt, at nogen havde tænkt imod i deres adfærd over for mig. Altså tillægge alt muligt af negativ karakter ind i, hvad jeg oplever i min virkelighed. Og det er et lortet sted at være. Altså, det er ikke fedt at være inde i det mindset. Det kan godt være lige en gang med, når man junkier det rigtig meget, at man sådan bare siger, det er faktisk fedt, fordi man genkender de kemikalier, der bliver sendt rundt i kroppen. Men grundlæggende er det jo ikke et specielt fedt sted at være. Og specielt ikke, når man er begyndt at blive bevidst, fordi så manifesterer man jo bare, man sætter bare printeren til at printe negativitet ud, og så får man jo negativitet tilbage. Og der er jo alligevel ikke så neutral, at jeg sådan synes, at alting er lige meget. Der er nogle ting, jeg bedre kan lide at opleve end andre. Og når du så begynder at regne med shit, og jeg ved, at jeg selv er trykket på printeren, så skal man godt nok også lige passe på, at man så ikke begynder at dømme sig selv og køre endnu mere shit af der, fordi så bliver printeren jo bare ved med at printe lort, ikke? Så der var sådan, kan jeg lige slippe? Alt er godt. Og jeg ved godt, at printeren står lige og printer lort et øjeblik nu, men alt er godt. Nu stopper den med at printe lort. Og så er det faktisk nemmere for mig at være glad nu her, fordi nu får jeg ikke lort i hovedet. Den der fase, hvor printeren stadigvæk står og kører, fordi man har sendt det ud, og der er bare forsinkelse på i 3D, men hvor man ikke rigtig får noget godt ind, men man hele tiden tænker noget godt. Den er lidt tof at stå i. Men der er ikke så meget andet at gøre, medmindre man bare sådan accepterer, at der kommer lort ud af printeren. Altså meget elegante metafor, jeg har. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Ja. Var der noget andet, jeg har lyst til at dele? Jeg tror simpelthen bare, main tingen er den der, at se et andet menneske sidde og forsvare, det giver da super meget mening. Altså, for han kunne jo bare beskilte den dag, han vil giftes med en anden. Det ved jeg ikke, men jeg tror altså ikke, universet sender en kone til dig, før du er skilt. Jeg tror, når du er skilt, så tror jeg, at universet sender en kone til dig. Jeg tror, han sender en rigtig lækker kvinde, du har mega meget lyst til at gifte dig med. For det? Ja, det tror jeg sgu ikke, du skal have med. Men hvad ved jeg? Og uanset hvad, så kan jeg jo bare være glad på min egen vej. Tænk, hvor er det fedt. Det er fedt at bare... fordi
Så så sad han og sagde, nå, jamen et eller andet, og sådan noget, vi kunne da sagtens bo sammen, og det tror jeg også måske lige overkanten at sidde og snakke om på første date, det er måske heller ikke sundhedstegn. Men så kom jeg egentlig til at tænke på bagefter, at nå ja, altså det kunne da faktisk være mega fedt, der jeg kan sagtens se, der er nogle, det kan jeg faktisk tydeligt se, at der er nogle fede ting i at være 2 i en husholdning, altså helt lavpraktisk økonomi og al praktik og sådan noget der. Der sgu da bare mere arbejde, hvis man kun er en. Og det har sin fordel, og det har sin ulemper. Og jeg er i hvert fald også bevidst om, hvad ulemperne er. Og så tænker jeg bare, at jeg tror, der var en anden gang, hvor jeg kunne have siddet og vejet lidt op, og så tænkte, det er da heller ikke helt optimalt, at han er gift, men nej, han sidder og snakker om, at vi kunne flytte sammen. Det kunne da også være dejligt og sådan noget. Og bare tænker, nej. Det var slet ikke inde i mit hoved. Det var bare sådan, jeg kunne slet ikke gå i gang med at sige, men kan jeg lige gå og give slip på nogle principper der, fordi så kunne det være, at der var nogle andre bolsjer, der faldt ned, og sådan en eller anden handelsting inde i mit hoved. Og det var bare sådan helt brillerne pudset. Det var bare, nej. Du sidder og siger, at du er gift. Godt for dig. Jeg er ligeglad, om du synes, at det har du ret til at være, eller ikke være. Mit energifelt, så er det bare 100%. No, freaking fucking no. Hell no. Selvfølgelig skal der ikke være gift med en mand, eller ikke være gift, men hænge ud med en mand, der er gift med en anden kvinde. Ellers tak. Ej, nu kom det lige til at lyde negativt, det der. Men det positive er jo faktisk, at det kunne jeg... Det var engang bare sådan, at jeg sådan, det skulle lige huske at sige nej til sådan, den her lærte universen, den her intellektuelle lært. Jeg skal lige huske, når den her situation opstår, så har følelsen lyst til at gå den her vej. Jeg skal lige huske at lave adfærd den anden vej. Bare sådan, nej. No. Så det er lyst til det. Det håber jeg måske kan være inspiration. Om igen, så en oplevelse. Tænker jeg, nu har du siddet, det er ret vildt. Jeg troede, jeg bare lige skulle sidde og sagt 10 minutter. For jeg havde lige behov for at dele det her. Jeg er jo nok på vej til 2 nu her, eller sådan noget. Undskyld. Så tak fordi du lige lyttede med så længe. Respekt. Jeg håber, at jeg har sagt et eller andet, du måske kan bruge til noget. Uanset hvad, så sender jeg dig masser af lys og kærlighed og gode tanker. Ciao.